Igennem de to sidste år, der har jeg altså hjulpet mænd til at få langt bedre succes med kvinder. Og ud fra alt det her, der har jeg så lært, at alle mænd, de har en eller anden sjov undskyldning eller hemmelig grund til, hvorfor det ikke lige kører på datingområdet for ham. En af de største undskyldninger, og er også den, jeg allermest træt af at høre på efterhånden, og det er, at kvinderne, de kun vil have en, høj mand, han skal være rig, han skal være flot, han skal være støbt som Adonis, og han har et liv, der bare drøner derudad på skiner. Så det manden, han egentlig gør her, det er, at han skyder skylden over på kvinderne og siger, at kvinderne, de er alt for kredsen. Det er rent bullshit. Det er specielt noget, jeg har set i rigtig mange online-grupper på f.eks. Facebook, hvor manden, han bare ikke tager ansvar for sit eget liv. Og hvis du selv har været en mand, der har tænkt sådan her tidligere, så se endelig videre på videoen, for det er netop det her, jeg gerne vil hjælpe dig væk fra, altså den her tankegang her, og lære dig, hvordan du kan tage bedre ansvar for dit eget liv. Nogle andre mænd, de siger så også, at jamen, det er på grund af deres udseende selvfølgelig, fordi det er, fordi jeg ikke er særlig høj, og kvinder, de vil jo kun have høje mænd, eller jeg er for overvægtig, eller jeg er for tynd, eller også så er det generelt på grund af mit udseende, fordi at kvinderne, de ikke vil have mig, og kvinder, de er også bare så overfladiske, og det er frygteligt, og jamen, hvis jeg ikke ligner en supermodel, så har jeg ikke en chance. Og andre, de siger også, at det kan være på grund af deres arbejde. Lad os tage eksempel. Jeg arbejder som ingeniør, og kvinder synes, at ingeniører er alt for nørdet. Eller jeg arbejder som buschauffør, og kvinder de synes ikke, at jeg har et særligt spændende liv. Så. Og sidst, men ikke mindst, så er der altså også mænd, der siger ting, som de fleste kvinder, som jeg jo gerne vil have, jamen, det er dem, der allerede har kærester, og de er allerede optaget. Så der er simpelthen ikke flere gode kvinder tilbage til mig. Igen, bullshit. Der findes rigtig mange andre undskyldninger, som mænd de bruger som grund til, at de ligesom ikke har succes med kvinder. Men det er altså også præcis, hvad det er. Det er undskyldninger. Det er kun undskyldninger. Og det kan godt være, at det er en undskyldning, der kommer ud fra lad os sige, tidligere erfaringer i de her mænd, altså med kvinder i de her mænds liv. Men sådan behøver det slet ikke at være fremover. Sådan behøver det ikke være for dig. Fordi, spoiler alert, du kan nemlig godt gøre noget ved din succesrate med hensyn til kvinder og dating. Det kræver bare en indsats, og det kommer jeg tilbage til lidt senere i videoen. Fordi her kommer der altså fire grunde, ikke undskyldninger, men fire grunde til, hvorfor rigtig mange mænd, måske endda også inklusiv dig selv, ikke har succes med kvinder overhovedet. Den første grund, det er, at du fremstiller ikke dig selv særlig godt. Og jeg mener altså ikke kun online. Jeg har snakket om det før, og derfor så vil jeg altså ikke bruge alt for lang tid på ligesom at dykke mere ned i det. Men det er stadig en ting, der er rigtig vigtigt at snakke om. Fordi for ligesom at fremstille dig selv ordentligt eller optimalt. Det betyder altså, at du skal til at tænke lidt mere over din fremtoning. Så for eksempel ligner du en glad og udvendt person, der bare har succeslivet, eller ligner du måske en, som går rundt og er sådan lidt en stor undskyldning for sig selv, og ikke rigtig tør at gøre noget. Jeg ser nemlig rigtig, rigtig mange mænd, som har det her lidt forsigtige, sådan undskyldende blik det meste af tiden. Og så, altså, så hænger de også altid sådan med skuldrene, eller meget sammensunkne med deres kropspositur. Og specielt på deres billeder. Så begynd nu at smile lidt mere, ret dig op, mand. Altså udstråle lidt mere selvsikkerhed, lidt mere glæde, også selvom du måske ikke har det lige nu. Og hvis du gerne vil lære lidt mere om, hvordan kan du opbygge med tiden, en bedre selvtillid, så kig med i min video herop, som netop går i dybden med det. Men det du ikke må gøre, det er, at du må altså ikke gå rundt og ligne en mand, som der ligner en direkte undskyldning for sin egen tilværelse hele tiden. Kvinder, de vil have en mand, der bare ser altså nogenlunde glad ud og nogenlunde selvsikker ud. For du behøver altså ikke rende rundt med fuglebrystet højt løftet hele tiden. Men bare det, at du udstråler en lille bitte smule glæde, entusiasme og selvsikkerhed, det gør så sindssygt meget for din udstråling. Og husk det nu, også på dine billeder. Og nu hvor vi er på udstrålingen, så husk nu også lige at kigge igennem din garderobe. Lad være med at gå rundt i det her gamle og slidte og ofte alt for store tøj. Hop nu ned i en slim fit størrelse. Så hvis din garderobe trænger til det, så giv den nu en lille opgradering. Giv den ordentlig overhaling og køb et par pæne outfits, bare en 3-4 stykker. Det kan være et par pæne nye jeans eller nogle bukser eller nogle basic t-shirts, der sidder godt. Sørg for, at de sidder tæt til, uden alt for meget skrift og kæmpe motiver på. Et logo, det er helt i orden. Og så en fed skjorte til. Husk et bælte og et ur, der matcher. Tøj, det kan gøre så meget for din udstråling. Og jeg ved, at du med garanti også vil føle dig sådan bedre tilpas, når du faktisk ved, jamen, at dit udseende det ser ret godt ud. Og samtidig så er din opførsel og væremåde altså også meget, meget vigtig. Fordi kender du typen, som altid er sådan lidt doven anlagt, og man tænker altid mega negativt, og dem, der bare suger energien ud af folk. Don't be that guy. Omvendt, så skal du altså heller ikke, til at opføre dig som Ole Henriksen på Coke, men prøv at smile lidt mere, og prøv at se lidt mere optimistisk ud. Spørg ind til folk, og så svar dem med samme optimisme, når de spørger tilbage til dig.
Et eksempel, det kan være, at du arbejder som, igen, ingeniørbranchen, som jeg nævnte tidligere, og du er flyttet til et andet land. Og hvis en person så spørger dig, jamen, hvad arbejder du med? Så kommer der her to eksempler, du kan enten svare, jamen, jeg arbejder som ingeniør. Du lyder ikke særlig passioneret omkring det, du laver her. Eller du kan svare, jamen, jeg arbejder faktisk som ingeniør, og det er mit drømmejob. Jeg får lov til at arbejde med præcis det, jeg gerne vil, det her, jeg er så passioneret omkring. Og så samtidig så får jeg faktisk lov til at rejse verden rundt på forskellige destinationer med netop mit arbejde og kunne opleve verden på den måde. Det synes jeg virkelig er spændende. Hvilke af de her to eksempler synes du så selv, der lyder bedst? Det er nok det sidste, ikke? Det kan også være mekaniker. Samme spørgsmål. Hvad laver du? Jamen, jeg er mekaniker. Sagt på nordjysk. Eller du kan også svare, jeg arbejder som mekaniker på et super lækkert værksted, og jeg kan faktisk virkelig godt lide det, fordi det giver mig rigtig muligheden for ligesom at bruge mine hænder og få noget olie under neglene, og så den her passion, jeg har omkring motor, virkelig udvide min tekniske viden. Og så har man samtidig de fedeste kollegaer med sådan en rigtig god farhumor, sådan en værkstedshumor. Hver dag, det er satan et fest. Hvad for en af de her to versioner synes du, det lyder bedst? Det er nok den anden, ikke? Den anden grund til, at du ikke har særlig stor succes med kvinder, det kan også være, at du faktisk slet ikke tror nok på dig selv, og derfor så holder du faktisk dig selv tilbage. Det kan sagtens være, at du aldrig har haft sådan en kæmpe stor succes med kvinder før, og derfor så baserer du dine tanker omkring dig selv på de her tidligere erfaringer, du har. Fordi nu har du faktisk overbevist om, at du ikke er særlig god til det her med kvinder og dating generelt. Når du har overbevist dig selv om det, så tror du også på det. Og derfor så holder du nu dig selv tilbage og spænder psykisk ben for dig selv. Det kan godt være, at det lyder sådan lidt mærkeligt det her, men det passer altså. Fordi hvad sker der, hvis du tror, at du ikke er særlig god til kvinder? Jamen så prøver du aldrig rigtig mere på det, fordi du sådan ligesom i dit stille sind har accepteret, sådan er det nok bare. Fandme nej, så behøver det altså slet ikke være for altid. Du kan godt vende den her overbevisning rundt. Jeg havde det præcis på samme måde, fordi jeg fik ikke min første rigtige kæreste, før jeg var 21. Og jeg kan love dig for, at jeg troede, at jeg bare var dømt til et liv uden kæreste og uden kvinder i det hele taget. Fordi jeg aldrig nogensinde har haft nogen form for succes med kvinder før. Og hvad var der så ikke sket, hvis jeg ikke havde skiftet den her overbevisning ud? Så havde jeg måske stadig siddet i det der mindset og den der situation, som jeg var i dengang, uden kæreste, uden erfaring med kvinder overhovedet. Og så tør jeg slet ikke tænke på, hvor jeg havde været i dag. Og husk nu, hvis du synes godt om videoen her, så må du altså godt lige smide et lille like afsted til mig, så jeg kan se, at det faktisk er relevant, det jeg snakker om her. Tryk eventuelt på subscribe, fordi så får du også at vide, næste gang jeg smider videoer. Men tilbage til emnet. Du bliver nødt til at fortælle dig selv, at bare fordi du ikke tidligere har haft stor succes med kvinder i dating, så kan du faktisk godt få det i fremtiden. Det er nemlig ret så menneskeligt at tænke og basere fremtiden på vores tidligere erfaringer. Og præcis derfor er det så vigtigt, at du tager noget action samtidig, for ligesom at vise dig selv, at du kan faktisk godt ændre dig. Og derfor så må du altså ændre hele din måde at tænke omkring dig selv på. For hvis du tænker negativt omkring dig selv, jeg taler ned til dig selv, ja, så holder du dig selv rigtig meget tilbage. Og det taler altså også om i den her video om at få mere selvtillid. Så hop ind og se med der. Fordi hvis du tænker, jeg har ikke særlig god selvtillid, jamen så vil du faktisk heller ikke naturligt udstråle igennem dit kropssprog, eller du heller ikke være særlig åben over for snakken med fremmede mennesker. Fordi du ikke tror nok på dig selv. Jeg lærer faktisk selv mærke til, hvor meget mere oprejst jeg ligesom begyndte at gå. Og hvor meget mere jeg faktisk nød at snakke med fremmede mennesker, om det så var i byen eller bare i hverdagen osv. Simpelthen fordi jeg lærte at tro mere på mig selv. Og meget vigtigt, så blev jeg altså også mere ligeglad med, hvad alle andre de gik og tænkte omkring mig. Og det er meget, meget vigtigt, når det kommer til at få mere succes med kvinder og dating. Vær ligeglad med andres meninger. Den tredje grund, det er, at du er alt for bange for at miste den, og derfor tør du altså ikke tage chancer overhovedet. Og det kan både være tidligt i jeres flørt, som for eksempel samtale på Tinder, eller længere inde i et meget langt forhold. Fordi hvis du sidder i en snak med en kvinde, om det er på en bar eller på Tinder, whatever, så må du aldrig nogensinde være bange for at miste hende. Fordi det, der så sker, hvis du frygter at miste hende, det er, at du spiller den sikkert, ligesom så mange andre mænd, de gør. Du vil aldrig rigtig ture at drille hende og skubbe lidt til hende. Du vil aldrig ture at lave sjov med hende, og det er præcis det, hun så evig og altid er vant til for alle de andre mænd, hun har snakket med, og så keder hun sig bare. En kvinde, hun vil altså gerne have en selvsikker mand, og en mand, der tør at være lidt kæk, uden at selvfølgelig blive direkte røvhul. Der er kæmpe stor forskel der. Og det er også typisk derfor, man hører den der, jamen kvinder vil jeg bare have en bad boy. Hvorfor vil de det? Fordi en såkaldt bad boy, for det første, så han udstråler selvsikkerhed, og så tør han altså også at drille hende. Og det er meget vigtigt det her. Hun gider som ikke have en eller anden lille puttenutte
artig dreng, som aldrig nogensinde udfordrer hende og tør skubbe lidt til hende. Kvinder vil godt have lidt modspil. Og derfor går kvinderne altså ofte efter en bad boy, for der får de modspiller, og de får spænding. Og det kan du altså også sagtens ske hende, uden at være en bad boy. Hvis du vil have et godt fif, så læs bogen, der hedder W Dating med David D'Angelo, der snakker han om det her med at være cocky and funny. Super fed bog. Fordi du skal nemlig ture og tage chancerne, og det kan du altså godt lære. Du skal ture og tage chancerne, og så vide, hvor langt du kan drille hende, uden du går over stregen. Fordi det er også det, jeg har hørt nogle mænd, de gør. En kæmpe stor fejl er, at de går langt over stregen. Så sender de faktisk en fornærmelse i hovedet på pigen, og det resulterer i flyvende kindlussinger, og så hun slutter af med at hælde sin drink ud over dig, og så går hun. Og vi skal altså ikke fornærme kvinderne her overhovedet. Vi skal drille hende en lille smule, så hun synes, det er sjovt, fordi det er hun med garanti ikke vant til fra særlig mange andre mænd. Du skal egentlig give hende lidt den der følelse af sådan, sagde han lige det? Wow, interessant. Det er jeg sgu ikke vant til. Han er lidt ballsy, men jeg kan også godt lide det. Det er præcis den følelse, du gerne vil gå efter. Men pas på, det er nemlig en hårfin grænse. Og den fjerde grund til, at du ikke har stor succes med kvinder eller dating, det er, at du simpelthen ikke ser alle de fejl, som du egentlig selv laver. Og hvis du endelig opdager dem, jamen, så ved du egentlig ikke, hvad du skal gøre for ligesom at kunne rette din fejl. Fordi lad os sige, at du ikke har den helt store tidligere erfaring med kvinder, hvis du ikke har nogen erfaring, så er det rigtig, rigtig svært at få den rette viden ind og ligesom vide, hvor du skal rette din fejl. Fordi hvor fanden skulle du vide det fra? Skulle du vide det fra dine venner, som bare gerne vil drikke sig i hegnet, eller er lige så genette, som du selv er? Nope. Chancen den er meget, meget lille, for de faktisk kan hjælpe dig. Så her der kan jeg altså kun råde dig til at få en masse viden om det udefra. Om det så er fra YouTube, eller fra bøger, eller andre kilder, så sørg for at få noget nyt viden ind og på en masse ting af. Fordi husk nu, hvis du altid gør, som du altid har gjort, så får du sgu også de helt samme resultater, som du altid har fået. Hvis du gerne vil have nogle andre resultater derimod, så skal du også gøre nogle nye ting. Og selvom du får ny viden ind fra f.eks. en YouTube-video, så er der faktisk få, der også implementerer den her nye viden her. Så spørgsmålet det er du en action-taker, eller er du en af de der mange dabblere, der bare sidder derude, som bare ser en eller anden video og tænker, ej, jeg må nok hellere lige se en masse videoer, før jeg tager action og går ud og faktisk prøver det af. Stop det der videokiggeri der, og få lidt ny viden ind, og så gå direkte ud i byen og teste, eller på Tinder, eller hvor du nu tester ting af. For så lærer du det ikke. Learn by doing. Du kan ikke bare gøre, du skal ikke blive sådan en teorinarkoman der. Men hvis du sidder derude og faktisk ikke kan overskue alle de her nye ting og metoder, du skal prøve at indtrykke osv., og du faktisk godt kunne tænke dig ligesom at lære det på en let og tilgængelig og struktureret måde, så hop ind og læs lidt mere om min 1-1 mentorprogram. Her får du nemlig mig som din helt personlige mentor og coach, og hvor jeg så laver et step-by-step system, der passer præcis til dig. Altså hvor du er nu, og hvilke resultater du gerne vil have. Og selvfølgelig og vigtigst de nødvendige steps, der skal til for at tage dig hen mod dit mål. Det hele er samlet i et meget intensivt, men effektivt 10 ugers forløb, så du kan få de her resultater rigtig, rigtig hurtigt og meget smertefrit. Men jeg arbejder kun med seriøse folk, der virkelig vil tage noget action og gerne vil ændre på sig selv. Hvis du er en af de her før omtalte dabblere, som bare sidder og ser videoer dagen lang, så lad være med at skrive til mig. Hvis du derimod er seriøs, og du faktisk gerne vil ændre noget omkring dig selv og har gået på mod, så send mig en besked på contact@boxofmatches.com. Så tager vi gratis ufbyggelig kald, snakker lidt om, hvor du er, hvor du gerne vil hen. Således, det er jo altså fire grunde til, hvorfor du måske ikke har succes med kvinder og dating i dit liv lige nu. Jeg håber virkelig, du fik noget brugbart ud af videoen her, og hvis du gjorde, så husk lige at smash den der like-button der. Eventuelt, send den her video videre til en kammerat, for jeg ved, du kender en, som faktisk også godt kunne bruge at se den. Eller så smid den i en kommentar nede i kommentarfeltet med dine tanker omkring alt det her. Lad mig høre, hvad du tænker. Så tusind tak for den her gang. Ha' en pivlækker dag, og tag nu noget action, og så ses vi altså i næste video.